aften, og velkommen til Husby After 9, det første afsnit. Og i dag, der har været meget to spændende gæster på besøg. Vi har Ejgil, den store gymnast, og vi har Biver, Bøsse. Og Ejgil, vil du fortælle om dig selv? Jo. Jeg er gymnast, og det har været hele mit liv, siden jeg var 5 år. Og jeg er med i Flying Super Kids. Godt nok er 31 år, men ja, hvad ellers? Hvad har fascineret dig til at være gymnast? Jamen, det er fordi, at dengang jeg var lille, det alle mine venner, de var også gymnaster, og så skete der også en lille uheld med mig. Fordi at jeg væltede på en cykel, jeg var 5 år, og mine kugler, de blev knust. Knust? Det var her! Simpelthen. Ja. Okay. Så det skal jo ikke være nogen hemmelighed, min stemme lyder lidt sjov. Ja, det... Og det er jeg blevet drillet med hele mit liv. Biver Bøsse, kan du lige fortælle om dig selv? Jo, jeg hedder Biver, og jeg kommer fra Kolding. Hvad mere vil du vide? Hvorfor? Jeg er godt den til at godt vide, dit øgenavn, det er jo indtaget. Det er jo Biver, fordi du hedder Bjarne. Men at du bliver kaldt Bøsse, hvorfor gør du det? At jeg er temmelig meget tilsukket af mænd. Okay. Er du... Må jeg bare spørge dig om noget helt personligt nu? Ja. Er du tiltrukket af Ejgil eller af mig? Ejgil. Jeg er tiltrukket af Ejgil. Hvad fanden laver du? Ad! Jamen, jeg tror, vi ser slut herfra, og nu kommer der lige et lille indslag. Jeg vil ikke være her mere. Bare fordi du har et forblik, behøver det ikke, at man er nære. Velkommen til Arns fodboldskole. Læg bolden! Du har ret! I dag er jeg ikke kommet for at spille fodbold. Jeg er ikke kommet for at spille håndbold. Jeg er ikke kommet for at spille hockey. Jeg er ikke kommet for at spille pæk. Det er Arns fodboldskole. Jamen, herre! Jeg hedder ikke herre. Sir, yes sir! Det gør jeg herren med heller ikke. Jeg hedder Arne. Og jeg hedder fandme ikke Anne. Sø, Anne, sø. Ja, yes. Fandme. Og nu vil jeg lære jer grundreglerne i fodbold. Der er kun én regel. Nej, to regler. Den ene regel er, skor mål. Den anden regel er, lær dig lidt. Nu vil vi starte med en løbetræning. Så nu løber I bare frem til målet og ned til mål. 50 gange. Nu! Løb! Så, det var løbeturen. Så tager I fandme 10 armbåndinger. Det er lige nu. 10 armbåndinger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og nu tager vi noget skydetræning. Se her, drenge. Nu vil jeg skyde, og så vil jeg kraftedeme skrue. Fuck, mand! Pis! Fuck! For helvede, mand! For helvede, mand! Jeg er fandme heldig. Nu tager du fandme 10 armbøjninger. Det er lige nu. Ned. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ej, for helvede, mand. Fandme ikke igen. Det er fandme lade være med det hyperpis. Luk røven. 10 armbøjninger. Luk røven, din gamle idiot. 10 armbøjninger. Nu tager jeg 10. Kom tilbage! Gange penge! Åh, for fældet! Kom tilbage! Kan I komme her? Kan I komme her? Kan I her? Woohoo!
Velkommen tilbage til Husby After 9. Ejgil, han vil godt vise os et lille gymnastikshow. Det vil jeg. Altså hvad? Det vil jeg i hvert fald gerne. Bare det, du bare. Gør. Okay. Gør du vel. Kan du lige være med? Det er jo, du skal lige... Lad mig komme forbi. Jeg tror, det er fint nok nu. Jeg tror, vi skal tilbage til Biver. Biver, hvad du laver? Fordi jeg ser ud til at det. Hvad laver du? Men der er sport. Okay. Hej, Ben. Jeg tror, vi siger tak herfra, og tak for i aften. Vi ses. Min arme, han bager sådan nogle dejlige kager. Det er en eller anden baby-watching. Okay.